Godt, Jan. Velkommen til Nordjylland. I ligger lige tak PT nummer 1 i den her oprykningsrække her. Hvordan vil du beskrive jeres rejse hertil? Den er tæt. Altså, den er lige så tæt som forudset, kan man sige. Ikke? Jeg synes, det er tydeligt at se, at de fire hold, der ligger øverst, der er også de fire hold, der har haft 3 point med over i spillet. Ikke? Så de 3 point blev rigtig, rigtig afgørende. Det var 3 point, som vi fik i den allersidste kamp, kan man sige. Ikke? Og så er det bare mega tæt, man kan tabe til alle holdene. Jeg synes egentlig ikke, niveauet er ret stort. Altså springet mellem de forskellige hold her. Jeg synes, vi er meget lige. Måske forskellige måder at gøre det på og sådan noget, ikke? Men jeg synes, hver eneste kamp er bare uhyre tæt. Altså, vi har vundet de sidste 3 kampe 1-0, ikke? Ja. De kunne lige så godt have noget helt andet, ikke? Både til os, men også til de andre, faktisk, ikke? Så tæt og en fed struktur for os, der er i oprykningsspillet. Og noget rigtig lort for dem, der er i nedrykningsspillet. Ganske enkelt. Ja. Hvis vi så vender os lidt mod dagens modstander, Vejgaard her, så tabte de jo den første kamp på hjemmebane mod Vejgaard. Tror du, det bliver nogenlunde det samme kampbillede, som vi så derovre? Ja, altså, jeg synes også, de udtalte også bagefter, at det blev sådan en grim. Altså, de gjorde meget for at gøre kampen grim, kan man sige. Så jeg forventer, at det kommer med enormt meget fysik og enormt meget vilje. Men samtidig har de nogle rigtig, rigtig dygtige spillere, så det er sådan et hold, der kan det hele. Så derfor så er det også fuldt fortjent, at de ligger, hvor de gør. Og det var jo også en af mine allerstørste favoritter inden, ikke? Også ud fra det, man hørte, og også kvæg i Jammerbugt og så videre, og så videre, ikke? Ja. Så selvfølgelig er det fuldt fortjent, de er, hvor de er. Jo, rigtig god kamp herfra i hvert fald. Tak for det. Godt, Søren. Så er det topkamp her i Danmarksseriens oprykningsspil. I dag, der skal I møde nummer 1. Men I ligger jo egentlig på den her delte førsteplads. Altså, bliver det en brag af kamp, tror du? Ja, det håber jeg da. Altså, nu er solen skinner, og vi har fået banen sådan okay den her uge. Og så er der gratis entré og gratis is. Så ja, det lugter da lidt af topkamp. Men det gør det i hvert fald i forhold til tabellen. I tabte sidste gang til Marienlyst, og det har åbnet det her felt lidt op i toppen. Det er jo stadigvæk, I er jo ikke på nogen måde sikre på den her oprykning. Altså, hvordan forudser du, at de sidste par kampe her kommer til at gå? Jamen, vi sidder jo også og kigger på, hvem de andre skal møde de sidste 4 kampe. Så ud fra det, så har vi og nok Holbæk det sværeste program. Men som jeg har skrevet og sagt mange gange, det er næsten kun gode hold, der er i det her oprykningsspil. Selvom de ligger ned i bunden eller oppe i toppen, så der er bare ikke noget, der er sikkert. Og så til dagens kamp i dag. Hvordan tror du, kampbilledet bliver i dag? Altså, hvordan skal I slå Holbæk? Jamen, det bliver fysik mod fysik. Og Holbæk vil også gerne spille fodbold, men de kan altså også godt slå lange violiner og skue på det. Så det bliver en meget fysisk kamp, som det også var over hos dem. Og hvordan med jeres hold? Jeg kan se, at Pag, han er ude. Hvad er der ellers af overraskelser i den her startopstilling? Jamen, der er desværre det her, der hedder karantæne. Pag har sådan set kun karantæne i dag, men så smider vi lige Peter Højgaard ind på hans plads igen, så vi tænker ikke, vi er svækket af den grund. Godt. God kamp, Søren. Tak lige med. Ja, så er kampen i gang. Altså, topopgør her i oprykningsspillet til 3. division. Det er jo sådan, at AB jo næsten spiller samtidig. Det er jo en skæbnesvangers par uger her. OHF, flot skud her. Rammer simpelthen overligger. Oha, hvad så? Så har vi en scoring til Holbæk her. Det er nummer 19, Jeppe Lund Pedersen. Kommer så flot tilbage der. Nej, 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 nej. Bolden hopper lige over en knold eller et eller andet. En lidt for hård tilbagelægning. Og så får vi altså et selvmål. Anders Sønderby må det blive. Og 0-2 efter 22 minutter.
Flot spillet ud der, Ryge. Kommer ind over igen. Og vent. Ej. Det er så tæt på Lasse Jensen der. Han bringer... Bare går på en 2-1. Oj, tæt på her. Ja, der bliver altså fløjt til halvleg, og Holbæk går også til pause med en 0-2-føring. Vejgaard har altså lidt af et Mount Everest, de skal bestige her mod velspillende Holbæk-hold, der står godt på banen. Simpelthen fordi, at... Åh, lad os se her. Kommer Jonas igennem. Spiller dem på tværs. Ej. Chancen lever stadigvæk. Hold på bolden. Den bliver appelleret. Vejgaard presser virkelig på lige nu. Lasse Jensen hopper ud i den blå luft. Og så har Holbæk en rigtig god situation lige nu her. Flot dribnet her. Knap så godt afsluttet. Fint kontraangreb her. Kommer her. Ej. Peter Højgaard helt fri der. Den har vi ellers set ham hætte ind mange gange før. Så har vi lump derover. Øj, kæmpe chance her. Til Holbæk. 29 minutter. Lad os se, lang skud. Øj, tæt på her. Nogle kampe hen i sæsonen, ikke? Sådan. Så har vi billet i en situation. Sparker selv. Ej, og Lasse Jensen i anden omgang. Ja. Hvad så, Jonas? Ej. Skal vi have en reducering? Den kommer der! Den kommer der. Det er Lasse Jensen, der rammer overliggeren. Jeg tror, det er Malte Mondrup, der kommer op. Han kommer så til skade. Men altså 1-2. Der bliver dømt mål. Malte Mondrup, han offrer alt. Se Max Møller. Flot træk her. Og hvad så? Ej. Det er Jonas, der lige ikke får afslutning på. Og så har vi en god situation her. Nej. Jeg vil lidt. Flot aflevering herude til Røge. Han tager trækket. Nej, stolpen. Og Jeppe Lett. Det er Lasse Jensen, der rammer stolpen her til sidst. Jeg synes, at Anders Sten Nielsen fra Holbæk her, han læner sig. Jeg ved ikke, om han har fundet en advarsel i forvejen. Får han så med et rødt kort her, og det er fuldt fortjent. Han har simpelthen været så utrolig usympatisk på banen. Nu er kommet her til sidst. Kommer der indlæg her.
Ej. Eller viser Lump sin Superliga. Og der er slagsmål nu. Ja, vi har altså kæmpe drama her på Sofi Road lige nu. Og rødt kort til Max Møller. Direkte rødt endda. Så jeg vil gætte på, at det bliver direkte rødt. Det gør det til Jonstrup her. Og rødt kort til Holbæks træner også. En helt utrolig udvikling her. Og så tager Holbæk altså sejren her. De var jo foran i rigtig lang tid og lignede med 2-0. Som om de skulle tage hjem med en sikker sejr, men det blev spændende her i anden halvleg, og Vejgaard havde bestemt fortjent at få en udligning, mindst. Så. Men den er altså 2-1 til Holbæk. Og 4 røde kort, sikkert en kamp. Men jeg siger tak herfra, jeg hedder Søren Brun.